Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i oktober måned? Det var igen Unibet. Hej Jes. Hej David. Og hej med jer. Og det er næsten dig, der skal sige velkommen til Hellerup. Velkommen til Hellerup. Velkommen til mit ringe hjem her i den nordlige forstad. 4-5 km fra parken. Hvor jeg har fået Jesper Grønkær-koppen. Det har du fået. Der er kaffe i den, og jeg er lovet at tale lidt lavt. Du har hovedpine i dag. Ja, det er rigtigt. Ja, du har en lang dag foran dig. Du skal til Thisted. Og hvorfor har du fået Jesper Grønkær-koppen? Det er selvfølgelig, fordi det er... Hvad er forskellen på Ringsted og Thisted? Man kan... Ringe til Thisted og ikke tisse til Ringsted. Man kan ringe fra Ringsted til Thisted, men man kan ikke tisse fra Thisted til Ringsted. Og alle griner. Og du skal til Thisted. Ja, du skal. Du er going to piss place. Yes. Og der er pokalbold, og vi er skyhøje favoritter. Det kan jeg simpelthen godt sige i dag. 16 gange pengene igen for anden divisionsholdet fra Thisted, hvis de besejrer FC København. Og bare 1,17 igen, hvis FC København, som forventet, og men nogen stensikkert frygter noget andet, tæver Thisted. Ja, og vi skal huske, at det her det er jo efter ordinær spilletid, så det er altså, hvad det står efter 90+, at det giver 16 gange penge, hvis Thisted forhåbentlig ikke har vundet. Jeg var for nogle år siden, et og to år siden måske, tror jeg, i Hillerød og se dem. Jeg kan ikke engang huske, om det var... Jo, jeg tror, det var Hillerød, de spillede, de havde straffesparksturnering mod. De havde det for nogle uger siden mod Hobro. Ja. Og skulle det ende uafgjort altså med tillægstid og strafspark, så er det 7 gange igen hos Unibet. Så det er dog en chat. Det var i går, da jeg lavede grafik, så det kan have ændret sig en lille smule. Og så vil vi vende tilbage til... Og der er jo endnu en tidsforskydning. Hvad er det for en? Jamen altså, vi optager jo i dag den her. Nå, ja. Så I kan godt kommentere til hinanden og komme med jeres holdning hernedad, men vi ser det ikke, fordi vi sidder og optager her tirsdag, onsdag formiddag, fordi jeg som sagt skal... i min bil lidt senere og drøne til Thisted, hvor der er cirka 4,5 times kørsel. Og hvorfor, Jes Dorf, skal du så ikke med David til Thisted, så vi plejer jo ellers at følges ad, ligesom Tipper, Tjapper, Dupont og Dupont, og det skal jeg ikke, fordi jeg før der blev trukket lod og placeret dato, blev inviteret til en middag, jeg ikke kan sige nej til. Jeg glæder mig også til den, men det er klart, hvis jeg ikke har skudt til middag ude i byen, så var jeg kørt med. Sidder du så sådan her? Ja, jeg kan ikke finde ud af det, fordi kampen starter en time også, før middagen den har jeg har ikke læst den, men jeg vil rigtig gerne læse den. Ja. Ja, ja, jamen, den lyder også spændende. Ja, ja, ja. Nå, persongalleriet, jamen, det lyder også virkelig interessant. Nej, den serie har jeg ikke set. Du optager kampen? Det kan jeg godt finde på. Optager, det er jo så et gammeldags udtryk for at downloade på min, på min maskine herovre, min fjernsyn. Bevares. Men det vanskelige i det er jo så at sørge for, at jeg fra klokken 18... til jeg kommer hjem fra middagen, ikke aner, hvad der er foregået. Det vil sige, jeg skal lukke ned fra nettet, jeg skal ikke svare på sms'er. Det er næsten umuligt. Men alle dem, som har set det her, skal lade være med at sende dig en drille-sms. Ja. Inklusiv Flemming. Kunne Flemming finde på at sende sådan en? Flemming. Eller han har respekt for fodbold? Flemming Østergaard? Ja. Jamen det er sådan lidt utilregnet. Han kan godt finde på at skrive fed sejr, god tur hjem, drenge. Ja, okay. Eller et eller andet. Nej, jeg tror ikke, han er så udspekuleret. Nej. Nu ved han heller ikke selv, hvordan man optager en fodboldkamp. Det kan han overhovedet ikke finde ud af sådan noget. Så han ved ikke, du har... Vi snakkede om det der med at spille uafgjort i pokalturneringen. Det gjorde vi jo altså også mod selv samme Thisted FC i 2006. Ja. Skal vi vende tilbage? Skal vi ikke tage det? Jo, det tager vi det senere. Det tager vi senere. Ja. Fordi der er jo sindssygt meget historie, der binder de to kampe sammen. Det er ret skægt, det synes jeg. Ja. Jeg fik kæmpe optur, da jeg opdagede det. Og jeg skal fortælle lidt senere, hvordan jeg opdagede det, for det synes jeg også var lidt sjovt. Jeg har nogle påstande med til dig, Jes. Vi kan jo tease, at det er jo det er jo et persongalleri, som kommer med i aften, både på det ene og det andet hold, som også havde afgørende roller tilbage i 2006, da den gik i strafspark. Men vi er nede i, at en nuværende FCK-direktør tog de billeder fra kampen, som ligger på FCK's hjemmeside. Det er Romdal. Så det er virkelig, ja, det er Romdal. Yes, jeg har påstand med til dig som altid. Og påstand nummer et lyder: alt andet end stor sejr over et andet divisionshold er uacceptabelt. Nej. Det tænkte jeg faktisk nok. Jeg begrunder. Jamen, det gør du nemlig lidt senere. Jeg har ikke set det her før, jo. Du vil gerne se de unge, men der er også ved at være drevet rovdrift på dem. Ja.
Påstand nummer tre. Det var det ledende spørgsmål lidt, ikke? Pokalen kan blive en vigtig vej ud i Europa. Jamen, det er ikke et spørgsmål, det er en påstand jo. Ja, det er rigtigt. Nogens påstand, ja, det er rigtigt, at pokalen kan blive en vigtig vej ud i Europa. Det er rigtigt, ja. Kan. Kan. Men det er selvfølgelig Superligaen, der skal prioriteres. Ja. Og påstand nummer 5. Det er pænt sejt, at en masse FCK-fans og Copenhagen Sundays tager til Thisted. 50% af Copenhagen Sundays. Ja. Ja, det er 20%. Det er pænt sejt, for det er eddermame langt væk. Ja, virkelig langt væk. Det er, altså, det er på den anden side af noget vand, som ikke er et hav. Du skal altså, lige flås tunneler til venstre, og du skal køre, og det er motorveje uden andre biler. Det er den fordel. Der og er så er det, jo, motorveje overalt deroppe. Som Næstrup sagde, da han i sin tid skulle til Viborg, så havde han jo sagt, da han kom op til den første gang, det er eddermame en lang landevej og 28 rundkørsler. Ja. Og det er endnu værre end det. Ja. Nå, yes. Nu kan du få lov at begrunde påstand nummer 1, som lød alt andet end stor sejr er, over et andet divisionshold er uacceptabelt. Du sagde nej. Jamen, det er fordi, hvis du havde skrevet alt andet end sejr, så havde jeg sagt ja, det ja, er uacceptabelt. Men stor sejr, jeg vil lige, selvfølgelig skal de vinde. Ja, altså i morgen om et døgn er vi jo ligeglade med i virkeligheden, om de har vundet 4-0 eller 1-0. Ah, er vi også det? Ja, der er det vigtigste, at vi er gået videre, at vi er kommet i kvartfinalen i pokalturneringen. Sådan er det. Og er 2-0 en stor sejr? Nej, det er det ikke. Okay, hvis det står 2-0 efter 4-0 er en stor sejr. Alt over 3-0 er en stor sejr. Eller 3+. Det vil jeg lige vende tilbage til det med 3+. Hvad hedder det? Men jeg er sådan set tilfreds, og i hvert fald ikke, synes ikke, det er uacceptabelt, hvis vi tager dig op, cruise controller, og vinder 2 eller 3-0. Når de vinder 3, altså du kan godt høre, jeg vil virkelig gerne have dig til at sige ja, holdning de på den her. Stort. Eller jeg vil i hvert fald gerne argumentere for påstanden. Vi har vundet 2 gange 3-0 over Lyngby, som trods alt har været bedst i første division sidste år. Det her det er altså et hold, som nu ligger i bunden af anden division. Ja, det ligger også guld. Det vil sige, det er cirka 20 hold dårligere end Lyngby. Ja. Men man altså. Men ved du hvad? Det er også fordi, FCK har altid haft det der med, at når de kom sådan komfortabelt foran 2-0, 3-0, 2-0, sågar 2-1, så cruisede man den lidt hjem. Så var man tilfreds, så holdt man op med arbejde. Og det har jeg bare stået så mange gange i mit lange FCK-liv og været så irriteret over. Ja. Kom nu, mand. 6-0. Ja. Tenniscifre. Slå nu den klubrekord. Er det 6-1? Men sådan står Jakob Næstrup, vores elskede cheftræner, jo ikke og siger, at nu står det 3-0. Nu sætter vi alt, hvad vi har. Fanden altså, kan man ride ind. Nej, for at vinde men det er også fordi, vi har været målløse de sidste par sæsoner. Altså, du nævner jo selv, at det eneste hold, som jeg kan huske, at vi har scoret. Altså, da vi scorede 3 mål mod Lyngby, der var det 17 kampe siden, vi havde scoret 3 mål sidst. Det var også mod Lyngby. Og, altså, det var 14, tror jeg, du talte sammen, siden vi havde scoret mere end 1 mål. Ja, det er rigtigt. Og derfor vil det lune så enormt at vinde stort i aften, også på en, altså også for spillerne at få en oplevelse af, at de kun kan skabe chancer, men også rigtig score på dem, og vinde stort og få lidt omtale for andet end bare at knive sig videre hele tiden og hive sejre hjem. Det tror jeg vil betyde meget for dem. Men jeg ved også, at Næstrup tænker så meget frem mod sæsonens sidste kamp, eller årets sidste kamp, den på søndag i Aarhus. Så jeg tror, at han er pisselig glad med store sejre. Han vil bare have, at de går videre, og så spare på spillerne så godt han kan. Så derfor tror jeg også, at han vil skifte ud, hvis vi fører 2-3-0. Jeg vil godt nok også være nervøs, hvis jeg var corner, som skal spille en større turnering her, som vi ikke taler om lidt senere på året, foran sådan en pokalkamp her. Men du har noget om truppen senere. Ja. Nå, yes, påstand nummer 2. Du vil gerne se de unge, men der er ved at være drevet rovdrift på dem. Der sagde du ja. Jamen det gør jeg, fordi altså al erfaring viser jo, at de her unge spillere og dyb respekt for, at vi både før og efter Næstrup blev cheftræner, har haft en gruppe unge, som har haft en større procentgrad af at slå til, end de dyre indkøb udefra. Altså de unge har sådan set væsentligt generelt været, jamen de har bare været bedre til at tage deres chance, end alle de her stjerner, vi har hentet altså, udefra. Klem har jo spillet 4-5 sammenhængende gode kampe. Der er jo nogle af indkøbene fra sidste vintervindue, der slet ikke har spillet 4-5 kampe. Nej, jeg er fuldstændig enig. Ja. Altså, Klem, 200 flueben, ikke? Det samme til Jæler, det samme, synes jeg, Haraldsson er ved at komme tilbage. Lund knivlede lidt for i sidste kamp. Ja. Han var nok ved at være træt, ikke? Men erfaringen er jo, at de unge spillere, de her teenagere, de er selvfølgelig ikke så stabile som dem, der er blevet 3-24 år. Og derfor skal vi passe på med at give, altså
og sætte dem på hver eneste gang, de skal ud en gang imellem og ind en gang imellem. Så det ved Næstrup også. Jeg kan også sige, han har også taget... Han nævnte det selv i Mixzone i søndags, at man havde overvejet Klem, fordi man vidste godt, det var mange minutter. Ja, og VK er jo ikke med. Nej, i dag overhovedet. Præcis. Altså han er simpelthen slet ikke i truppen. Der er ikke nogen forklaring på det, men det er helt sikkert fordi, og det har Næstrup jo også været inde på, at VK skal også doseres. Så kan ikke have Noah Sasa med. Så der er heldigvis så mange gode unge, at der hele tiden kan blive roteret blandt dem. Men, det har jeg også sagt før, selvom det hele ser godt ud lige for tiden, så er det jo ikke totalt lyserødt. Altså vi ligger stadigvæk kun i godstøjen nummer 3 i ligaen, der er højt op. Vi er slået ud af Champions League. Og vi mangler stadigvæk at få mere fra de etablerede spillere. Altså fra endnu mere fra Klaseren, Falk, skadesfri osv., så de kan tage det ansvar, som de unge har haft de seneste uger. Jeg prøvede at lede efter den her grafik, vi også havde mandagstræneren med Næs kampe. Ikke? Sejr, uafgjort, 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 sejr, sejr. Men altså to point i snit i Superligaen. Så ja, tre sejre. Det går den rigtige vej. Han er ubesejret i Superligaen. Men vi skal score nogle flere mål, og det er jo så i dag, jeg synes, de passende kan øve sig lidt på det. Ikke? Poster nummer 3. Pokalen kan blive en vigtig vej ud i Europa. Ja, nu kan jeg ikke lige på stående siddende fod, eller hvad jeg siddende røv, huske, hvordan reglerne er for... Altså, vi skal jo spille Europa næste år, og der er to muligheder derinde. Er det 1, 2 eller 3 i ligaen? Ja. Hvis man bliver nummer 1, er muligheden ret stor. Altså, hvis man bliver Danmarksmester, er muligheden ret stor. Nummer 2 og 3, så skal man igennem noget grusom kvalifikation for at få lov til at spille et gruppespil. Der er det Conference League. Conference League-agtigt. Der er pokalen bedre. Så ja. Den skal vi have. Vi skal have den som sikkerhedsnet. Ja. Altså vinde den, og nu er vi altså, hvis vi vinder i aften i tirsdag i kvartfinalen, så bliver de sidste 8, det er meget godt. Ja, og der er jo en del Superliga-hold, der har mødt hinanden, og også som møder hinanden, så der bliver slået flere og flere Superliga-hold ud. Ja. Og det alt andet lige, så er det jo fint nok, at vi kan blive hjulpet. Og så vil jeg sige, at gå på vinterpause med to turneringer stadig, det synes jeg ville være meget fedt. Ikke fordi vi savner kampe, og ikke fordi, at det nødvendigvis er fantastisk, vi starter op med en masse kampe, men det er det jo alligevel ret fedt. Det vil være smukt. Det gider vi godt. Det vil være smukt, David, at sidde på søndag efter kampen i Aarhus og sige, nu er der kun 5 point op til førstepladsen. Det kan jo lade sig. Det kan ske. Det kan ske. Og vi er i kvartfinalen i pokalen. Så begynder det at ligne det ægte FCK. Ja, der er 8 op til Nordsjælland. Jamen, de skal bare tabe, så skal vi vinde. Og så, ja, præcis. Sådan. Poster nummer 4. Ja. Bøvs. Men det er Superligaen, der skal prioriteres, altså i forhold til, at pokalen kan blive vigtig. I dag er det vel alt andet lige vigtigere at tænke over, at der også er en Superliga-kamp på søndag, som er uhyre vigtig mod Aarhus på udebane. Ja, altså, det er jo fjollet at sige, at vi ikke skal prioritere den her kamp i aften, for så kan det gå galt. Og jeg skal lige sige, at jeg kiggede faktisk på, hvad der skete i 2006, hvor vi jo lige var ud til Lerpytter til Thisted. På Lerpytter, samme sted, som bare nu hedder Sparekassen Thy Arena. Nå, det der skete dengang, det var, at Ståle virkelig sparede på sine spillere, og det var lige ved at gå galt. Altså, han lød Marcus Albæk, Atiba Hutchinson og et par andre blive hjemme. Og også ham i øvrigt, du har på kruset, ja. Jesper Grønkær, der lige var startet. Det vender vi tilbage til. Ja, men det korte og lange er, det her med at prioritere, det er jo sådan noget balance noget, fordi... Den trup, som Næstrup har udtaget, han har så lige sparet VK, men ellers er det jo, som jeg kan se det, så er der ikke nogen, han har skånet at lade blive hjemme. Så han vil vinde den her kamp, og han tror på, at det kan vi gå ind og gøre uden at nedprioritere den alt for meget, men alligevel passe lidt på spillerne og selvfølgelig skifte ud, hvis vi fører 2-3-0, og så stadigvæk have fuld kavaleri på søndag i Aarhus. Og så sker der jo det sjove, fordi når den kamp på søndag er slut, så skal vi ikke spille før i februar. Nej. Både pokal og Superliga holder sørgeligt. De første 2 uger, så vil vi nyde det, men så begynder vi at hungre efter det igen. Ikke? Ja. Havkon har jo et karantæne i aften. Jeg tror, det er noget med at komme med fulde gardiner og så kunne skrue ned. Hvis vi fører 4-0 efter en halv time, så kan vi jo så skrue en lille smule ned. Der er også forskel på den situation, vi står i dag og på søndag. Fordi nu skal vi bare i gåseøjne slutte et ekstremt travlt program. Det er kun det er de 2 sidste kampe, hvor vi for en måned siden, eller Næstrup for en måned siden, skulle sige... Der er kamp i aften, der er kamp på onsdag, der er kamp søndag. Og, altså, der bliver ved med at være kampe. Nu er vi ved at være derhenne, og så kan han godt, altså så tænker jeg, han kan sætte fuld kraft på, både i aften og på søndag. Giver det ikke mening? Jo, det giver i den grad noget mening. Men ja, det vil vise sig. Ingen skader. Nej, tak. Poster nummer 5. Det er pænt sejt, lidt andet end jeres egen juice, at en masse FCK-fans og Copenhagen Sundays tager til Thisted. Ja,
Jeg må sige, jeg synes sgu, at det er pissefedt fedt at se, at der er en masse fans, der tager det op. Det koster jo en arbejdsdag, og i hvert fald en halv en. Og, det koster penge. Og jeg synes også, at det er meget cool, at jeg drønner op. Jeg synes, vi har været ret gode til at dække kampe. Vi er ikke engang gået ind i pausen endnu, og så skrev jeg til dig i går, vi skal til Portugal til februar, fordi der er træningslejr. Ja. Vi følger dem i tykt og tyndt, og det har eddermame givet os nogle rejsedage i år. Det har givet dig mange timer sammen med mig i en bil. Og blandt andet sidder du med et Mönchengladbach-krus, og man siger, vi har da ikke spillet mod Mönchengladbach. Nej, men der boede vi, da vi var i Holland på træningslejr. Det er nemlig rigtigt. Så der boede vi i Mönchengladbach. Så vi følger med dem. Vi skal bare ikke til Østrig, fordi jeg er persona non grata i Østrig. Jeg fik en fartbøde, jeg ikke har betalt. Så jeg tror, jeg har fået 10 breve fra staten Østrig. Og jeg er jo sådan stadig satan, så de havde skrevet forkert. De havde skrevet, at jeg havde kørt 18 km i timen. De mente selvfølgelig, at jeg havde kørt 18 km for meget. Men de skrev altså, at jeg havde kørt 18 km i timen. Eller det må man ikke. Man må ikke køre for langsomt. Og det måtte man gerne. Jo, det måtte man gerne okay. Der. Så jeg blev lidt sted og betalte ikke, og det var jo dumt. Nu tror jeg ikke, I kan sætte fødderne i Østrig. Jeg kan godt huske, at vi kører der. Altså, vi lå jo og pendlede mellem Tyskland og Holland. Ja, men det var ikke der. Det var en tidligere træningslejr. Nå, det var en tidligere træningslejr. Ja. Nå, jeg troede, ja. Det er flere år siden. Vi fik ingen fartbøder på den. Det er 3 år siden, tror jeg. Ja. Så ikke noget Østrig til mig, tak. Nej. Men vi tager til Portugal til træningslejr. Selvfølgelig gør vi det. Det gør vi. Det er et fantastisk land. Jeg elsker Portugal. Ja, det er noget tid siden, jeg har været der. Ja. Jeg har været en del nede på Algarve, også ude på den anden kyst, som jeg ikke kan huske. Vi kan lige få nogle staldtips fra Michael Mann, for heroppe om hjørnet. Ja, præcis. Nå, jeg savner lidt jeres kommentarer her, fordi vi optager, men skriv endelig, så hvad I har af kommentarer. Ja. Vi ser det senere, og folk, der kigger med, kan jo også se, så I kan diskutere forskellige ting. Nå, yes. Skal jeg sige en lille smule om truppen? Jeg synes faktisk først lige, vi skal en anden vej ind i det. Fordi jeg sad og rodede rundt i går på Tisters hjemmeside for at gøre klar til de ting, jeg skriver dagen før, da vi skulle poste truppen. Og så pludselig ser jeg en nyhed om, at de har fyret deres træner. Og så tænker jeg, den er sgu da fra i går, den nyhed. Mm. Og de har nemlig fyret deres træner, som de kalder Krys. Og det kan jeg godt forstå, de gør, fordi han hedder Krzysztof Popczynski eller sådan noget. Ja. Og de kalder ham bare Krys, og ham har de fyret, og så har de ansat Peter Bechmann. Så jeg ringede til Peter Bechmann. Hvor er det fedt, at man kan ringe til, man bare kan ringe til. Jamen det kan man. Hans telefonnummer står inde på hjemmesiden, ham kan man selvfølgelig ringe til. Han var sportschef indtil for 2 dage siden. Og så kunne han jo fortælle mig en hel del ting. Blandt andet jo, at de to hold har mødt hinanden før, for så langt var ikke noget af min research endnu, i 2006 i pokalen. Og at Næstrup var på banen, det er den kamp, som lægger grunden til, at Jakob Næstrup i dag er træner for FC København. Fordi hvis Jakob Næstrup var aktiv fodboldspiller, så kunne han sådan set spille nu, for han er 34 år. Men i den kamp bliver han skadet. Den skade, den martrer ham i 8 måneder, og faktisk resten af hans sæson. Han får 1 eller 2 kampe mere for FC København, og så spiller han sådan lidt rundt omkring, men det bliver aldrig rigtig godt. Og han må pensionere sig som 27-årig. Ja. Og så bliver han træner. Og det kan vi jo glæde os over i dag. Faktisk kommer han. Ja, det kan og vi godt. Og det er derfor, vi har så unge en træner. Og det siger han også selv, at han kan jo sådan set takke den skade. Altså Næstrup siger sådan et galgen humoristisk et eller andet sted, at den skade, han får, han er kun på banen i 9 minutter, hvad jeg kunne sige lige før. Og så møder han 2, som han kalder 120 kilos nordjyder, som støder ind i ham, og så bliver han skadet. Og det er jo der, hans karriere ændrer sig til, at han allerede som 34-årig bliver cheftræner i FC København. Altså går den vej i stedet for, da han kan mærke, at hans krop kan ikke holde til at spille. Så inden vi når til truppen overhovedet, der kan vi sige, at altså på trænerbænken sidder 2 spillere. Peter Bechmann, 2 tidligere spillere, Peter Bechmann fra Thisted og Jakob Næstrup fra FCK. Fra FCK. Og Hjalte og Kvist, nu bestyrelsesmedlem og assistenttræner, var også på banen. I øvrigt Brandt Kvist en forfærdelig masse chancer, han læste mig til. Til gengæld scorede Hjalte. Han scorede til 1-0. Det er rigtigt. Og hvad så med dem, der spiller rent faktisk i dag? Og så spillede vi 1-1, og så gik den i forlængelse. Ja, præcis. Ja. Hvad spurgte du om? Jamen, truppen. Truppen, jeg skal lige over på. Jeg har truppen fremme her. Jamen, altså, hvad er der siger om truppen? Det er, at Matthew Ryan er tilbage igen. Han havde en eller anden ikke forklaret skade i...
I Lyngby-kampen, der var han ikke i truppen, men han skal jo nok heller ikke stå i aften. Men jeg tror, at Ryan er jo da glad. Han er blevet udtaget til den australske trup. Nu går jeg, nu roder jeg det rundt. Nå, så kan vi sige, det nævnte jeg også lige, tror jeg tidligere, at Noah Sasa, som jo gør det rigtig godt på må ikke lige sige, er med i truppen. Må jeg ikke lige sige noget, Jørgen? Jo, du må. Omkring Ryan. Jeg tror ikke, Ryan er glad. Jeg tror, han er glad for, hvis han skal spille i aften. Men jeg tror, han er voldsomt ked af, at han ikke spiller i FC København. Helt enig. Så som udgangspunkt tror jeg ikke, han er særlig happy. Og jeg tror, at vinterpausen bekommer ham rigtig godt og en slutrunde. Men det, han er glad for, det er, at han er blevet udtaget til den australske trup. Stensikkert. Det er jo klart, det bliver ikke en... Endda som en stjerne. Altså en af de tre spillere, de havde på deres squad announcement, så jeg et eller andet sted. Så han er et stort navn i Australien. Altså hidtil har han været første målmand. Det var ikke ham, der stod i straffesparkskonkurrencen mod Peru. Der satte man ham der ind med det store skæg. Men det er stadigvæk Ryan, der i åben spil, om jeg så må sige, er Australiens første målmand. Og det, altså, hvis Næstrup holder sin måde at bruge sine målmænd på, den er jo, kan vi se nu, at Camille står i de store europæiske turneringer i Superligaen, og så Ryan, han stod den sidste pokalkamp. Han stod den sidste pokalkamp. Det er sådan, han kommer på i aften. Jeg ved det ikke. Lad os se. Og hvad kan jeg sige om truppen? Som sagt, Noah Sasa er taget med. Oscarsson er tilbage igen. Ordi, han var ude, nu er han inde igen. Ja, den er væk. Cornelius, som sagde til os efter Lyngby-kampen, at han skal starte inden i dag. Det sagde han nærmest direkte, at det har han og Næstrup aftalt. Så han skal det bliver hans første hele kamp. Ja, det gør det, hvis han spiller hele kampen. Ja. Men hans første start, det var jo Lyngby-kampen. Nå, hans første start. Ja, det var Lyngby. Ja. Det var Falk. Det var Falk, han også sagde og Falk, til mig, at det bliver hans første hele kamp. Og næste, der står 33 Rasmus Falk. Så det er altså... Med de to på banen, og jeg synes især, da Falk kommer ind mod Lyngby, der kan man se, hvor meget ekstra fart, der kommer i vores opspil rundt om feltet. Det kan også blive sjovt i dag, og derfor tror jeg også, at vi vinder uden de store problemer. Så satte jeg lige min telefon på fly. Den går ind over vores redigeringssystem, så det er ikke så godt. Hvis der lige var et lille bitte udfald, så var det derfor. Havkon har karantæne, som sagt. Ja. Skadesliste, Sika selvfølgelig, Amu. Bøjlesen, Babacar og Karamoko. Jeg ved ikke, hvad det er med Karamoko. Det var noget med hans fod, ikke? Jo. Babacar ved jeg ikke. Han er jo nærmest helt ude af truppen skadet. Så ved jeg sgu ikke, om han er. Altså. Nej. Jeg vil bare sige, det var nogle indkøb, som den pæne udgave er, at de er sgu ikke slået til endnu. Nej. Hvad skal vi... Jo, Stamenic er syg. Melder klubben på sin hjemmeside. Der står ikke, hvad han fejler, men altså Stamenic bliver også hjemme. Han er syg, men man må sige om Marco, at selvom han har gjort det ganske udmærket, da han sådan lidt over uventet fik chancen, så er han jo blevet overhældet af klem. Sådan der var nogen, der skrev til mig, at det var et lidt tarveligt billede. Han så allerede lidt syg ud her, var der en, der sagde. Hvem er dem? Ja, det er det. Altså Stamenic jo, men så skrev jeg så også, i modsætning til Kucho, som jo ser helt normalt ud på det billede der. Ja. What else? Der kan nå at ske lidt nyt. Vi optager, som sagt, her klokken er 20 minutter i 11 nu, så der kan være sket lidt. Truppen har jo sat sig i bevægelse. De flyver derop, og så bliver de simpelthen i Nordjylland og overnat. Jeg vil tro, de sover i Aalborg. Sikkert, og det er jo ikke sikkert noget drømmescenarie, fordi der går tid, og de skal træne hver dag frem mod kamp på søndag. Ja. Jeg mener, hvis jeg husker rigtigt, at de træner lidt senere i morgen, men jeg kan simpelthen ikke huske det. Det skal du holde øje med. Og så kan jeg fortælle... Det kan jeg lige undersøge. Hvis du siger ord, så undersøger jeg det. Jeg kan fortælle, at vi, og det er der sikkert mange fans, der ikke er helt vildt glade for, at vi spiller i hvide strømper, sorte bukser og pink trøje på Lerpytter, eller Lerpytterstadion, som det hed i gamle dage. Det ligger jo på Lerpyttervej nummer 37. Ja, det er jo legendarisk. Velkommen til Lerpyttervej. I kan jo lige kommentere hernede måske med den der pink trøje, hvad I egentlig synes. De værste sviner holdt, altså, jeg bliver lidt træt af det. Men hvad er det? Er det cool med sådan en skæv anden trøje? Traditionelt har det været sort, blå, rød. En af de første FCK-trøjer var rød. Det hedder sig, at det var fordi, man gerne ville please alle de mange United-fans, der var i Danmark. Det er jeg ked af, hvis det ødelægger noget for nogen. Men det har jo været sådan de tre trøjer. Blåsort eller blå eller sort anden trøje, og så hvid hjemmebanetrøje selvfølgelig.
Og så har vi et par gange haft en pink, og vi har haft sådan en brun Bordeaux og sådan noget. Men hvad siger I til den her pink? Vi sad og diskuterede lidt før. Ja. Jeg sagde, der var nogen, der var sure over det. Ikke? Ja, jeg ved ikke. Altså, det er jo, alt er jo smag og behag. Vi har haft mange forskellige trøjer. Det skal vi også. Vi har også haft nogle mintgrønne. Jeg skal lige sige, at Thisted, de er jo på hjemmebane af gode grunde. De spiller i sådan noget KB-agtigt tøj. Hvide og blåstribet. Og sidst vi var deroppe i 2006, det der drama, som endte med straffespark, der spillede vi helt sort. Drama. Helt sort tøj. Ja. Jeg kan også sige, at de har fri i morgen, spillerne, kunne jeg se. Og jeg snakkede med Peter Bækman, deres midlertidige træner, om det her med, at de har fyret træneren. De ligger nummer 10 i anden division og har altså ret langt op. 18 point op til førstepladsen og 4 point op til top 6, som er deres ambition. Så det synes jeg i virkeligheden ikke var så langt. Men det er jo ikke fordi, de som sådan regner med, at de skal op i første division. Men top 6 er deres ambition. Ja. Og det synes de altså, de er for langt fra. Det er derfor, at de har fyret ham. Altså, de er jo ikke i nogen god stand. Som jeg lige kan huske det, så tabte de den seneste kamp til et eller andet hold med 5-0. Ja, okay. De tabte 5-0 i anden division. Det er ikke sjovt. Det må godt ske igen. Så ryger man altså som træner, selvom man er fra i sommer. Så ja. Det er sådan en... han har været der i 4 måneder, træneren, eller sådan noget i den stil. Ja. Det er selvfølgelig ikke optimalt. Men der er heller ikke nogen deroppe, der kan udtale hans navn. Christophs. Der er Chris. 400 konsulenter undervejs i det. Christophs. Ja, Dan Rakling kommenterede, da jeg skrev hans navn i går, at man kunne købe en konsulent eller en vokal. Så skrev du, at korrekturlæseren havde fri. Ja, og så skrev jeg små slåfejl ind i det, for sådan at være rigtig morsom. Men jeg troede også først, at da Dan skrev det, at jeg havde skrevet et eller andet slåfejlsagtigt, så gik det op for mig, at det var ham der, Christian Popczynskis navn, han nok refererede. Vi har også nogle bud på den her kamp, men må jeg lige forklare? Ja. Altså, jeg skal lige sige noget om det her krus. Du. Se, det købte jeg jo, da Grønkær kom til klubben, ikke? Og det er, jeg tror ikke, der findes så mange af dem. Men Grønkær kom jo faktisk til FC København i 2006, før denne her kamp, pokalkamp på Lerpytter, hvor vi slæder os videre efter straffespark. Han var ikke med, men det var, fordi han var blevet skadet. Vi var i gang på det tidspunkt med, det må være den første, eller den Champions League-kampagne, det var den første, ikke? 2006, hvor vi møder Benfica og... 6-7. Ja, efter vi har slået Ajax ud, hvor Grønkær også var skadet, men han var, med alle de ord, han var ikke med i den kamp i 2006, pokalkampen på Lerpytter, fordi han var skadet. Og så Ståle, som jo havde Peter Nielsen som hjælpetræner dengang, han sparede også store navne som Hutchinson og sådan noget på mål dengang. Ved du, hvem der stod i 2006? Det kan jeg simpelthen ikke huske. Jamen, det er så sjovt, det er Benny Gall. Ja, det er rigtigt. Og ved du, hvem der spillede center forward, eller som det hedder, angriber? Det kan du ikke gætte. Og det vidste jeg heller ikke, før jeg googlede det for lidt siden. Ved du, hvem Ståle havde sat op forrest? Jamen, jeg havde læst den i går, men jeg kan simpelthen ikke huske. Michael Kravgaard. Det er rigtigt. Ja. God gamle Gravgaard. Så han spillede, det konstaterede jeg. Altså, der var nogle af de store navne. Ja, men Brede Hangeland var alene nede bagved sammen med... Jeg kan ikke huske, hvem den anden centerforsvarer var. Ej, okay. Lars Jacobsen var med. Ja, han var også med. Han var også med fra en strafspark. Ja. I kampen. Nå, du var ved at sige før, Jes, at vi har jo nogle bud på den her kamp. Jeg har faktisk ikke nået at tænke så langt, men mit bud bliver, at Camille holder buret rent, og vi scorer 4 mål. Nå, altså, er det resultat? Ja, nu er det resultatet. Det bliver så omvendt rækkefølge. Jamen, jeg kan ikke engang huske mit bet. Jamen, jeg bliver nødt til, og det vil fremgå om et øjeblik, at skilt og sige... Nej, jeg siger 4-1. Jeg siger 4-0. 4-0. 4-0, jeg siger 4-1. Altså 0-4. Ja. 0 lærpytter. Lad os se dit bud, Jes, i vores interne bettingkonkurrence, hvor jeg i den grad skal speede op. Jeg skal hente 400-500 kroner på 2 kampe. Ja, jeg har valgt det der. Jeg synes, det er sindssygt svært at spille på de her kampe, fordi... Luften kan gå ud af den tidligt, hvis vi fører 2-3-0, og så altså det der med at spille på resultatet, det synes jeg, det er meget risky, især i en pokalkamp. Ja. Men jeg tror, at vi får hul på det, og hvis vi scorer 2 i første halvleg, så bliver det så går fisen af ballon, og så kan vi så godt score et par stykker til. Kan du forstå, hvad jeg mener? Aha. Ja, og derfor, du har fundet et bet hos vores partner Unibet, hvor du siger mere end... 3,5 mål af FCK, altså 4 mål mindst til odds 3-10. Det synes jeg sådan er ret pænt odds. Og jeg var jo tvunget ud i noget lidt mere crazy så. Fordi, jeg ved ikke, hvad du har skrevet. Jeg tror, at Thisted scorer første mål til odds 5. Og det vil sige, at de scorer, og så tager vi os sammen, og så kører vi dem over. Og derfor bliver det 4-1. Forkert. Det må du gerne sige. Ja. Det vil være klassisk FCK-pokal. At blive efter 17 minutter eller sådan noget, eller efter 2, at så brænder det sammen. Ja, altså Hobro, de scorer jo tidligt, og da vi var i Nykøbing til den der katastrofe sidste år, der scorede de også enormt tidligt. Det er rigtigt. Vi skal være på stikkerne fra starten, ellers vinder du penge. Ja, jeg håber ikke, det sker, men det kan ske.
Ved du, om der er dommer? Nej. Jakob Kielet. Ja, okay. Ja. Han har lige været i udlandet og få... Kæmpe tæsk i Tyrkiet. Ja. For at dømme Pep Biel. Er det noget med, at i Tyrkiet og i Grækenland også, tror jeg, der bruger de internationale dommere til de der store kampe? Ja. Fordi at det simpelthen, der er for stort pres. Jamen, det er på de nationale trænere? Eller dommere? Ja, ja. De skal simpelthen have dommere, som de kan flyve ud af landet bagefter. Og Kele, det er sindssygt. Altså, præsidenten for Olympiakos, som er Pep Biels klub, jo, han har forlangt, at der kommer en civil retssag, som undersøger korruptionen i det tyrkiske fodboldforbund, fordi han er overbevist om, på grund af en eller anden kendelse, eller noget med noget ja. Meget lang overtid, hvor de andre er udlignet. Ja. De scorer på straffe i 6. minuts overtid. Ja. Ja, takes one to no one, kan man sige, ja. Ikke? Om Kele købt og betalt af tyrkisk fodbold. Jeg er ikke sikker på, at man kan dokumentere det. Jeg er ret sikker på, at det ikke er tilfældet. Nej, det er helt sikkert. Men hold kæft, hvor er det sindssygt. Ja. Men ja, danske dommere flyver simpelthen til Tyrkiet og dømmer indbyrdes ligakampe. Enten danske, altså alle andre ja, tyrkiske dommere, fordi de dør eller risikerer det. Nej, arh, det er sindssygt. Det er vanvittigt. Ja, det er godt, det er vanvittigt. Men det må sgu da være en meget sjov chance, altså at få sådan en international kamp der i den... i den græske liga. Det kunne være sjovt at spørge Kele, som jo... Og Pep Biel scorede jo. Ja, ja. Nej. Jo, det gør han. Han scorede jo Olympiakos søs mål. Det kunne være sjovt at spørge Kele, hvordan var det egentlig? Hvordan kommer der ud af stadion efter sådan en kamp? Fordi de har ikke været glade dernede. Nej, men det er jo den her ting, vi sidder og griner af det, men det er jo vanvittigt. Altså, det er jo der, hvor det bliver for meget, ikke? Ja. Med dine tre Rolex-ure og din kasse med penge. Ja, præcis. Ja. Må jeg ikke i øvrigt, apropos... nu har mit bed også stået længe nok på skærmen, apropos korruption og så videre, må jeg ikke igen anbefale. Jeg gik og hørte nogle flere episoder i går. Jan Jensen og kompagni fra Ekstra Bladets podcastserie Blodbold, ja. Som er aldeles fremragende. Og når vi i de her dage skriver boykot Qatar og indimellem gør opmærksom på, altså til hudløshed og så meget, så jeg ved, I får kvalme over at høre på det, at vi boykotter, jeg i hvert fald boykotter slutrunden, og synes, den bør boykottes, og jeg ikke kommer til at se nogen af kampene, og at vi ikke dækker det. Når folk så skriver alt muligt modargumentation, så vil jeg bare sige, hør nu lige den der podcast-serie først, så kan vi diskutere bagefter. Der var også en i går, der skrev, at det var hyklerisk, og USA skal også boykottes om 4 år. Jamen, det har jo ikke en skid med Katar og slutrunden i Katar at gøre. Det kan godt være, at man synes, USA er et tosset samfund. Jeg elsker personligt New York, hvor jeg har været et utal af gange. Men jeg ved da godt, at de tossede i USA, der er midtvejsvalg lige nu, det bliver måske et helt crazy. Det har jo ikke noget med Katar at gøre. Det gør jo ikke Katar bedre, at man har lagt en slutrunde i USA. Man arbejder for øjeblikket på at lægge VM i 2030 i Saudi-Arabien. Men det gør jo heller ikke Katar bedre. Mm. Katar er et lorteland, og FIFA er gennemsyret og var gennemsyret af korruption, og derfor havnede slutrunden i Katar. Og ja, altså, jeg har hørt en del af Blodbold, altså Ekstra Bladets podcast, den du anbefaler. Jeg anbefaler den også. Det, der er så interessant at høre, det er jo i virkeligheden, hvordan kan det lade sig gøre, at selvom at FIFA er en ekstremt magtfuld organisation, at, om jeg så må sige, alle til sidst siger ja til noget, som de fleste er imod, og alle bøjer sig. Det gør DBU jo for så vidt også, selvom de ikke stemmer for det, så har vi jo også accepteret det nu, hvor vi sender vores hold derned. Det er en aktiv handling, og det er ikke for at kritisere den, men jeg synes, det er vigtigt, at man i den her tid lige op til slutrunden starter. Man kan jo selv vælge, om man vil se det eller ej. Det er jo op til den enkelte. Men at man ikke kun i gåseøjne sidder og ser lalleglade videoer, hvor Burhan G og andre står og siger, vi skal ned og vinde i Qatar og alt sådan noget. Det er fint nok, det er en del af det her, men man også kigger på det, du snakker om, David, nemlig hvad det er for noget. Og den balance i det her, den får man også, hvis man hvis du hører de der, altså sætter dig ind i de der ting om, hvor i virkeligheden hæsligt det er, at man spiller fodbold, og man spiller den store turnering dernede, fordi det er der overhovedet ingen grund til. Det er så hjernedødt pinligt. På alle mulige måder. Bare grundlaget for den havnede i Katar, det var forfærdeligt og fuld af korruption. Jeg synes, og så vil jeg sige, at DBU siger jo, at de netop vil afbalancere det. Ligesom medierne vil prøve at afbalancere deres dækning, så siger DBU, at de vil gøre det. Men forleden dag sendte de altså en video ud til pressen, præsentationsvideoen, storladen med en eller anden gammel bøgetræ et eller andet sted, og Møns Klint, og hvad har vi, og fans, og afdøde fans, flag, respekt for hundested, flaget og så videre. Den video sender de ud til pressen, og der nævner de ikke Katar med et
eneste ord, der skriver de bare den kommende VM-slutrunde. Og så er det bare, jeg tænker, om DBU slet ikke har lært noget, og heller ikke af det, de selv siger. Fordi selvfølgelig er man nødt til at italesætte, at det er en lorteslutrunde. Og det ved DBU godt, og de siger det ved italesætte. De siger også, at der skal være plads til lalleglad jubel og begejstring. Det skal der også for dem, der vil det. Men selvfølgelig skal man i sådan en mail, man sender ud op til en slutrunde. Altså det der med, at man ikke nævner Katar overhovedet, det er sådan, ah, vi nævner det ikke, så glemmer I nok, at der er 6-7.000 mindst migrantarbejdere, der er døde, og det er havnet i Katar via korruption. Altså jeg er fuldstændig enig, og der er jo ingen tvivl om det, at DBU har mere end nogensinde rådspurgt alle mulige spindoktorer og kommunikationseksperter, hvad alle sådan hedder, tidligere studieværter, der sætter sig ned og siger, at de ved alt om, hvordan medierne fungerer. Og det har de også gjort her, og det er en bevidst handling ikke at nævne Katar i den der video, fordi nu har man gjort det lidt, og man har fået den sorte trøje. Det var i mailen til pressen, man ikke nævnte Katar, men gør det så garanteret heller ikke i videoen. Men David, jeg sad med samme følelse, da jeg så videoen, som er, at der er et yndigt land og hundested. Der skal vi flytte stemningen over til, det er os, der er gode, og vi har det dejlige lille landshold, og Danmark er et fantastisk demokrati, og alt sådan noget, som er rigtigt nok. Men der ligger jo i alt det her en eller anden form for damage control, og lad os da så trods alt håbe, ved at tro, det vi tænker, at vi ikke snakker alt for meget om menneskerettigheder, når vi begynder at spille fodbold mod Tunesien dernede. Kan du forstå, hvad jeg mener? Ja, fuldstændig. Altså, og der er en form for kynisme og professionalisme i det her, som jeg, altså, jeg synes, det er mærkeligt, at DBU først siger, at vi sender kun holdet derned, vi skal ikke have nogen repræsentanter, nu kommer diskussionen så om kronprinsen og kulturministeren skal derned, men vi skal kun derned med helt low key, og spille de fodboldkampe, vi bliver nødt til, fordi nogle andre har bestemt, at vi skal spille i Katar. Og derefter sætter vi så det store reklamearbejde i gang for at sige, nu skal vi elske vores landshold. For på den måde, så blåstempler man jo også slutrunden rigtig, rigtig meget, og siger, at det handler mest om fodbold. DBU og spillerne er spændt for den sportswashing, som det er, når man lægger den slutrunde i Katar. Det handler om at hvidvaske Katar, som er et lorteland, totalt udemokratiske diktaturstat. Det handler om at hvidvaske dem, og der bliver DBU og spillerne spændt for. Ja. Og nu kommer der folk på besøg her, kan jeg høre, så nu skal vi runde af. Men derfor så er problemet selvfølgelig for DBU, at man... hvis man taler det alt for meget ned, hvis man selv sviner det til, så kan man jo også begynde at spørge, hvorfor skal vi så overhovedet derned? Det vigtigste er, at jeg er fuldstændig enig med dig, David, og det er helt op til den enkelte, man vil se de kampe eller ej. Naturligvis er det. Det er respekt for alle holdninger, slet ikke det. Men jeg synes, det vigtige er her tiden op til, at man selvfølgelig både går op i, hvem bliver udtaget, skal Sanka med og alt det her, og så også husker på, hvad det er for en skammelig kulisse, det foregår i. Jeg er fuldstændig enig. Og med de ord, yes. Vil vi sige, nu skal det handle om pokalbold. Nyd kampen. Rigtig god fornøjelse. God vi tur. Håber på en FCK-sejr. Tak skal du have. Og 1, 2, 3. Forza FC. Hvem havde de højeste odds på FCK's kampe i oktober måned? Det var igen Unibet.